Jeg vil gerne byde dem alle hjertelig velkommen til dette sidste foredrag i denne uge. Jeg kalder det tre store K'er. Kristendom, kommunisme og kosmologi. Og samtidig med, at det er et selvstændigt foredrag, så er det også samtidig en form for afslutning på det kursus, Svend Aage Rossen og jeg har haft i denne uge. Hvor jeg i mit første foredrag behandlede begreberne fra religiøs diktatur mod en gradvis menneskelig frigørelse og gennemgik tankeklimasymbol. Og hvor Svend Aage Rossen var inde på det psykiske og kosmiske verdensbillede, og derefter menneskets kosmiske struktur. Det vil sige, at jeg egentlig forsøgte i mit første foredrag at give en vis form for overblik, som Svend Aage Rossen fyldte ud med en hel del detaljer. Og jeg skal nu prøve i mit foredrag i aften at give en ny form for overblik, der egentlig samtidig også skulle være en form for konklusion. Jeg vil gerne starte med at læse noget fra en bog, jeg læste for nyligt. Den er skrevet af Margaret Mead, den hedder Kultur og Engagement, og er udkommet på Schultz Forlag. Margaret Mead er jo en verdensberømt kulturforsker og antropolog, og vel nok en af de mest berømte kvindelige forskere i verden i øjeblikket. Hun har også tidligere været formand for Verdensforeningen for humanisme og arbejde med humanistisk udvikling, også i forbindelse med helbredelse og meget andet. Og jeg er faktisk kendt som forfatter, forsker, foredragsholder rundt omkring i verden. Den bog om kulturengagement, den handler faktisk om kulturkløften, eller den del af kulturkløften, vi kalder generationskløften. Og det er ikke noget, jeg egentlig skal komme ind på i aften. Det må komme en anden gang. Men jeg kan anbefale bogen, den er meget interessant. Men det, jeg gerne ville fremdrage fra bogen i aften, det er et afsnit, hvor denne 70-årige Margaret Mead, som ungdommen faktisk har umådelig tillid til, som citat i sin bog, har noget af en stil, en skolestil, skrevet af en 15-årig dreng fra Texas. Han hedder Shannon Dixon. Og nu skal de høre, hvad en begavet 15-årig dreng af vor tid kan finde på at skrive. Min generation oplever en stor almen forvirring i forsøget på at finde en løsning, både for os selv og for verden omkring os. Vi ser verden som en kæmpemæssig heksekedel, der hastigt ruller videre med krige, fattigdom, fordomme og mangel på forståelse mellem folk og nationer. Så standser vi op og tænker, der må findes en bedre måde, og vi må finde den. Vi ser det kæmpemæssige jagende kapløb, hvor vrede diskuterende mennesker forsøger at slå deres medmennesker ud.
Alt dette tårner sig op og skaber ufred, både mellem nationerne indbyrdes og hjemmene. Min generation udnyttes næsten som en maskine. Vi lærer at fastsætte normer, stræbe efter at skaffe os uddannelse, så vi kan gå i de ældres fodspor. Men hvorfor? Hvis vi bare skal være en generation af kopier, bliver situationen blot værre endnu. Men hvordan skal der ske en forandring? Vi har brug for en masse kærlighed til alle. Vi har brug for en almen forståelse mellem folkene. Vi har brug for at tænke på os selv og give udtryk for vores følelser. Men ikke nok med det. Men jeg har stadig ikke opdaget, hvad det er, vi ellers har brug for. Og jeg har heller ikke gjort alt dette helt, som jeg burde. For hver gang jeg forsøger på det, bliver jeg mødt med hånlige bemærkninger fra de ældre og fra dem, som nægter at høre eller ser på alt med et lukket sind. Jeg indrømmer, at vi bør have nogle grundregler at følge. Men først burde man se på, hvem det er, der stiller disse regler op. Det hænder, at jeg går hen ad en øde strand og lytter til bølgerne og fuglene og hører, hvordan de i al evighed kalder og skriger. Og sommetider føler vi det på samme måde. Men alle og enhver fortsætter dog med deres små vaner, angste for at stoppe op og lytte, af frygt for, at det kunne sprænge deres nødskab. Svaret findes et eller andet sted derude. Vi bliver nødt til at søge efter det. Det var en 15-årig. Men jeg synes, at netop det, at en 15-årig dreng skriver sådan noget, det peger hen på, at der er ved at ske store forandringer i den verden, vi lever i. Ikke alene forandringer af negativ art, men også forandringer af positiv art. Når denne 15-årige kommer ind på, at han er klar over, at der må findes regler, men også, at man skal være forsigtig med, hvem der sætter dem. Det viser hans mistillid. Og det viser ikke mindst hans mistillid til den gruppe af de andre, som han rimeligvis vil karakterisere som de gamle. Men det har vi altså bare to grupper, som begge kalder hinanden for de andre, nemlig de unge på den ene side og de ældre på den anden side. Men på den måde har vi jo så kolossalt mange grupper i verden. Grupper, der måske nok inden for en enkelt lille gruppe i perioder arbejder meget godt sammen, og måske sommetider arbejder bedst sammen, når de arbejder imod de andre. I det øjeblik, de har en fælles fjende, så går det bedre, men hvis de så ikke mere har en fælles fjende, ja, så vil vi jo se, at i den gruppe dannes der andre små grupper, som er imod hverandre. Vi oplevede det jo her i Danmark, så stærkt under krigen, så længe vi havde den fælles fjende, som havde besat landet, ja, så var der jo en umådelig enighed på mange punkter. Men da krigen så var overstået, så vi jo, hvordan alle disse forskellige grupper, hver ville mele deres egen kage, og hver ville have rettigheder på grund af det, de havde lavet under krigen, og de havde lavet osv. Og der var det rigtigt, som Storm Petersen sagde, nu har vi fred, nu mangler vi bare ro. Men selve dette princip med alle disse grupper mellem hinanden,
Det er jo noget, der stikker dybt, dybt i menneskets sind. Helt fra dyreriet. Væsenet i dyreflokken. Det er jo netop et væsen, der faktisk føler fjender overalt. Lige med undtagelse af væsenerne i det egen flok. Men der er det jo også sådan, at hvor det gælder parringen og så videre, ja, der kan der jo så også komme konkurrence i flokken der. Men alt det er jo ført videre i hele jordmenneskehedens udvikling fra dyreriget og frem til i dag. Der er det jo netop grupper, som modarbejder hverandre. Den hvide mand, da han efterhånden erobrede verden og lærte den at kende, ja, så var alle disse farvede mennesker jo netop mennesker, han kunne bruge, han kunne udnytte. Ja, han kunne godt omvende dem til kristendommen, når bare de var klar over, at de skulle blive dernede. Han koloniserede. Men hvad skete der så? Der skete jo netop det, at alle disse grupper af hvide mænd kom indbyrdes op og slås så meget, så deres magt efterhånden vaklede, og hele koloniseringen, ja, den begyndte at revne i sine fuger, og hvordan det er gået med den i dag, det ved vi jo. Og så ved vi jo, hvordan der sker en masse i Afrika og Asien og andre steder uden for den hvide mands område. Mange ting er ved at ske i verden. Mange ting, som masser af mennesker ser udelukkende som noget negativt. Det jeg gerne vil prøve på i aften, var at understrege, set fra kosmologiens perspektiv, at det trods alt er noget positivt. Dengang mennesket trådte ud af junglen og de mere primitive jordmenneskestadier, hvad blev der så skabt for ligesom at holde de mest åbenlyse former for udfoldelse af junglementaliteten i ære? Det gjorde religionerne. Det gjorde religionerne, der i mange variationer, ligesom vi for eksempel kender det i det gamle testamente, sagde, du skal, du må ikke. Og der var det jo sådan, at præsteskabet og religionen blev en diktator. Det var en religiøs suggestion, og det var et religiøst diktatur. Og det var nødvendigt med Moseloven og andre love for menneskeheden. Men der skete jo ganske gradvis det i menneskehedens udvikling, at en anden magt gradvis voksede frem. Det var jo sådan, at det var kongerne og kejserne og diktatorerne og høvdingen og hvad de hed alle sammen, der var de ledende og styrende sammen med præsterne, og det var slået sammen under religionen. Men går vi tilbage i historien, så ser vi jo, at på et vist tidspunkt, så var der en anden magt, der brød frem. Og det var den magt, som hed pengemagten. Som jo på et vist tidspunkt resulterede i, at de flotte slotte og fine palæer ikke bare var kongers og kejsers og fyrsters og adelsmænds, men det var også rigmænds og magnaters, og det blev børser, og det blev banker, og det blev meget andet af lignende art. Jamen, det var jo ikke bare det gamle testamente, der kom jo det nye testamente, vil de sige. Ja, det er rigtigt. Og urkristendommen, det var en kosmisk kommunisme. Det var glimt af noget sådan. Men vi ved jo, hvordan kristendommen efterhånden udvikledes. Vi ved, hvordan den blev en statsreligion. Og vi ved, hvordan kirken efterhånden absolut
bøjede sig for de rige, favoriserede de rige, og der blev et samarbejde, og kirken blev selv rig og mægtig, kirken blev selv en magtfaktor. Og i forhold til de fattige, ja, der var der jo almisse. Og samtidig kunne man jo netop sige til disse fattige, der ville holde dem nede, at de ville få deres løn en gang i himmelen. Men vi ved jo, hvordan der efter middelalderen kom renæssance. Vi ved, hvordan der kom den nyere tid, der kom oplysningstiden, der kom den franske revolution, og der kom andre revolutioner. Men vi vil også se, at det blev udviklingen til en borgerlig kultur. En borgerlig kultur, der samtidig blev en bankkontokultur. Og en mentalitet af materialisme, der for en stor del blev en bankkontomentalitet. Og der opstod et princip, ja, det har udviklet sig ganske gradvis, fra det virkelige forretningsprincip, som er guddommeligt i sit inderste, nemlig lige værdier for lige værdier. Der opstod det princip, Martinus kalder det falske forretningsprincip, som er baseret på størst mulig værdi for mindst mulig ydelse. Spekulation på andres bekostning, renter og renters rente, og at den mere kloge nærer den mindre kloge. Og det princip, det er jo det, der er en intellektualisering af junglens princip. Det er den intellektualiserede jungle, hvor den stærkestes ret, magt for ret-princippet, stadigvæk er dominerende. Jeg siger ikke dette for på nogen måde at kritisere nogen eller noget, for det er en ganske naturlig udvikling, der der har fundet sted, at det væsen, som kommer fra det egentlige dyrerige, og er på vej til at blive et rigtigt menneske. Svend Aage Rossen var inde på at tale om Darwin og Freud og den nyere psykologi. Men der er en stor materialismens profet, man også må nævne, som har haft kolossal stor betydning. Karl Marx. Karl Marx, som sagde, at religionen var opium for folket. Ja, men det var den jo også blevet til, for det havde kirken jo gjort den til. Og det var også Karl Marx, der sagde, ja, men filosoferne, de spekulerer over verden, men vi skal ikke bare spekulere over den, vi skal forvandle den. Det var også rigtigt. På hvilken måde, det er så et andet spørgsmål. De må ikke på nogen måde tro, at jeg står her og holder et politisk foredrag. Jeg fortæller lidt om den kulturudvikling, der har fundet sted, og nødvendigvis måtte finde sted med den jordiske menneskehed. Og hvordan, efter den franske revolution, og meget andet begrebet, liberalisering, demokrati, socialisme, kommunisme, efterhånden voksede frem. At alle disse begreber meget naturligt blev forbundet med menneskets materialistiske indstilling, det kan vi ikke undre os over. Og man råbte om frihed og lighed og broderskab.
Men hvad skete der egentlig? Der skete det, at verden ligesom blev delt efterhånden i to store grupper. Der begyndte at slås om, hvordan man skulle nå frem til frihed og lighed. Men den tredje faktor, broderskabet, den glemte de. I det ene tilfælde, der hvor man absolut ønsker friheden, der mener man, at man bør kæmpe for at bevare det enkelte individs ret og frihed, men også retten til at tilegne sig værdier efter det falske forretningsprincip. Den anden gruppe, de holdt på ligheden og kampen for den retfærdige administration af værdierne med samme ret og økonomiske mulighed for alle væsener. Og derved kom man jo til at vende op og ned på mange ting. Men dem, der krævede denne lighed, de var ikke klar over, at hvis man lige på en dag, eller meget kort tid, kan vi bare sige, virkelig vil prøve på at gøre det, som de kæmper for, så vil der ikke gå ret lang tid, før det bare er nogle andre, der har mere. Hvorfor? Fordi selve dette princip er et udviklingsspørgsmål. Vejen til den virkelige kommunisme, og det er akkurat det samme som den virkelige kristendom, det er en udvikling. Den kommer ikke ved revolution. Den kommer ved evolution. Der er talt så meget om dommedag. Martinus giver direkte udtryk for, at vi oplever dommedag. Det er ikke en dag, det er en periode. De sidste tider. Ikke som nogle naivt måske ville tro, at det er de sidste tider for og jordens undergang og noget sådan. Nej, det er de sidste tider for det falske forretningsprincip. Men for noget, der går endnu længere tilbage, nemlig patriarkatets princip. Dette, at manden skal være den ledende og styrende og regerende, og som Paulus, der var på mange måder temmelig indpolet, sagde, det bør sig kvinden at tie i offentlige forsamlinger, manden er kvindens hoved. Men Jesus fra Nazaret, som jo er skaberen af den kosmiske kommunisme og den virkelige kristendom, han talte så vel, når han talte til en mand, eller han talte til en kvinde, så talte han til mennesket i manden og til mennesket i kvinden. Når jeg siger, at den virkelige kristendom og den virkelige kommunisme er et og det samme, så ligger det jo netop i, at kommunisme betyder fællesskab. Og var det noget, Kristus forsøgte at lære menneskene, så var det fællesskab og broderskab. Men der er det jo sådan med hensyn til broderskab, at
Vi ved jo godt, at der er ikke nogen, der kan være brødre. Eller vi kan også bruge udtrykket søskende. Hvorfor altid noget maskulint? Uden at de netop har den samme far. Og lad os også der lade være med kun at bruge et maskulint udtryk. Men at bruge et gammelt, der ligger tilbage i religionerne også, hvor man kaldte guddommen en fader og moder. Repræsenterer både det maskuline og det feminine princip i universet. Det mennesken efterhånden vil komme til at lære at forstå, det er, at vi er søskende, netop baseret på vores forhold til den samme fader og moder. Om menneskene er hvide, eller gule, eller brune, eller sorte, og om menneskene er udviklet i det ene miljø, eller i det andet miljø, det er ikke det væsentlige. Hvis de husker den film om Tagore, der blev vist i søndags, så vil de kunne huske, hvordan han netop kom med den udtalelse, at hvor det drejede sig om freden i verden, der havde han ikke så meget tillid til fredsligaer og sammenslutninger. Men det må baseres på det enkelte menneske. Og det samme må man komme ind på, når man arbejder med kosmologien. At hvert eneste menneske betyder lige så meget som et andet menneske. At hvert eneste menneske er et betydningsfuldt menneske. Og at hvert eneste menneske kan gøre noget for at forvandle den verden, hvor i vi lever, fra at være en intellektuel jungle, til at blive en verden af frihed og fred og fællesskab og næstekærlighed. Det sker ikke ved mirakler, og det sker heller ikke ved diktatur, men det sker netop ved den gradvise udvikling af det enkelte menneskes bevidsthed. Så vil jeg gerne blive lysbilleder. De af dem, som overværede mit foredrag tirsdag formiddag, vil kunne huske, hvordan jeg i slutningen af gennemgang af tankeklimasymbolet nåede op til den figur, som Martinus kalder forsynet, også den hellige ånd. Og hvor han giver udtryk for, at den består af en stor gruppe individer, åndelige væsener, som alle har kosmisk bevidsthed, og som befinder sig i jordklodens åndelige verden. Hvordan er de kommet der? For alle disse væsener gælder det nemlig det samme, som vi har lært, at Nazareeren sagde, mit rige er ikke af denne verden. Det er jo almindeligt, når man tænker på noget sådan som et forsyn. Og i det tilfælde på nogle åndelige væsener, som ikke er tilgængelige for fysisk sansning, at så skal det straks opfattes som noget meget mystisk og overnaturligt. Det er jo ikke så mærkeligt, fordi menneskene jo endnu ikke kender de åndelige love. Men vi ved i hvert fald, at når to mennesker vekselvirker med hinanden, så er det muligt, at den ene samtidig kan give den anden en idé. Og der kan det jo for eksempel godt være en kvinde, der giver en mand en idé. Hvilket faktisk vil sige, at hun befrugter ham. Men det er jo altså på det menneskelige plan, hvor det i det tilfælde ikke spiller en rolle, at hun er en hun, og at han er en han, men at de begge to er mennesker. Naturligvis kan det modsatte gøre sig gældende, og det kan være mellem to kvinder, og det kan være mellem to mænd. For det drejer sig om det menneskelige i dem.
Men hvad sker der egentlig der? Der sker det, at der fra det ene menneskes kraftfelt, og det vil sige dets idéverden, dets bevidsthedsområde, dets dagsbevidsthed, der stråler der kræfter ind i det andet væsens aura eller kraftfelt. En impuls overføres fra det ene væsen til det andet. Og den impuls, det er jo ikke noget ingenting. Det er jo idéer og tanker og følelser, det er åndelige kræfter. Men det vil sige, at det er åndelig materie. Åndelig stof. Men alt stof, det ved vi jo fra kosmologien, består af levende væsener, levende mikrovæsener. Også de åndelige stoffer, de åndelige energier. Og det vil altså faktisk sige, at der overføres sådanne levende åndelige mikrovæsener, der er bærer af en impuls fra det ene væsens aura over i det andet væsens aura. Det kan finde sted mellem mennesker, og det synes vi da vel egentlig, når vi gennemtænker det, at det er helt naturligt. Vil man ikke tænke på den impuls som levende væsener? Når ja, så dog som kræfter, som en impuls. Men Martinus siger, at det er levende væsener. Men Martinus taler jo også om, at kloderne er levende væsener. At vi er de højst udviklede fysiske celler i jordklodens fysiske krop, kan sammenlignes med, hvad der i os udgøres af hjernen. Men naturligvis er jordklodet væsenet, som jo ikke bare er den globus, vi sådan tænker på, men et væsen, som er omgivet af en sværere, både af grovere og finere stråleformige energier. Også et kraftfelt, også en aura. Og dette væsen kan korrespondere med andre klode væsener i universet akkurat lige så godt som de og jeg kan korrespondere med hinanden eller med andre mennesker. Og det er også sådan impulser, som går fra det ene kraftfelt til det andet. Og det bæres af levende væsener. Faktisk af mikroindivider. Men det er åndelig materie, det er åndelige væsener. Og selve det princip ligger også bagved det, de siger det. Og det vil jo lære at sige, jo kloden, som de ser symboliseret her, og impulser, som fra andre og højere verdener, og i den tilfælde fra en klode med kosmisk bevidsthed, er kommet til jordkloden og gået ind i jordklodens kraftfelt, hvilket også vil sige gået ind i jordklodens åndelige legemer. Og det, som Martinus kalder den gamle verdens impuls, og det, han kalder den nye verdens impuls, ja, det kommer til kloden på den måde, og bliver båret af sådanne væsener. Væsener, som der befinder sig i jordklodens åndelige verdener. Altså ikke fordi de tilhører jordkloden, men fordi de kommer fra en verden, som er højere i udvikling, men har en mission i forhold til jordklodet væsenes og den jordiske menneskeheds udvikling. De væsener, vi kalder verdensgenløserne, de er også kommet på den måde. Og helt talt verdensgenløsningsprincippet manifesteres på den måde. Og det vil altså sige, at i visse tilfælde er der visse af sådanne væsener, der inkarnerer i jordklodens fysiske organisme. Selvom de altså må sige, som Jesus sagde, mit rige er ikke af denne verden. Men hvad var han bærer af? Han var jo netop bærer af en impuls,
en kosmisk kommunisme, et kosmisk fællesskab, baseret på forståelse og næstekærlighed. Og det var det princip, der efterhånden skulle udvikles på jorden, som endnu ganske naturligt var domineret af den gamle verdensimpuls, som jo også havde været forbundet med religioner, først med religioner, hvor blodige ofringer og meget andet af lignende art var naturligt, men senere af de højere religioner, hvor dog også religion og meget andet af lignende art stadigvæk var noget naturligt. Og hvor det jo også var sådan, at kristendommen, det vil altså sige, det man gjorde, det budskab til, som Jesus kom med. Og det kan man jo ikke bebrejde ham. For det var jo sådan, at kristendommen måtte have denne hårde hud på, for efterhånden at udvikles. Ganske gradvis. Der er masser af mennesker, der i dag tror, at kristendommen, den er ved at gå under, den er ved at bukke under, den er ved at forsvinde, og det skal enten være Østens religioner, eller det skal være ateisme, eller det skal være noget andet, eller en helt, helt ny religion. Disse udtalelser er i hvert fald ikke i overensstemmelse med det, Martinus taler om. Han taler om, at det faktisk er sådan, at kristendommen først nu rigtig skal til at udvikles. Efterhånden, som den vokser bort fra alt det, der naturligt måtte klistres på den. Akkurat på samme måde, som man her i Norden, da man tog kristendommen, uvilkårligt blandede den med den mentalitet, man havde med Odin og Thor og de gamle guder. Og derfor sagde, de fik bank til de bedre dem, til de måtte tage imod kristendom. Eller de skal døbes eller druknes om fjenderne. Ja, der ser vi jo en mentalitet, som har betydeligt mere med Odin og Thor og hele den verden, den gamle verdensimpuls at gøre. Men alligevel, da når der blev kristnet, nordmændene blev kristnet, svenskerne blev kristnet, og ja, Europa blev kristnet. Men vi skal ikke længere tilbage end i slutningen af denne sidste verdenskrig, eller lige efter den. Der var der en biskop, der sagde noget, der akkurat lige så godt kunne være blevet sagt af biskop Absalon. Han talte nemlig, denne biskop af i dag, om de frihedskæmper, hvor blandt også var præster, teologer, netop mange end det præster. Han talte om, hvordan de havde ladet sværet synge messe til Herrens lov. Og det har jo mere med biskop Absalon at gøre, end med Jesus fra Nazareth. Jamen det kan man ikke kritisere den biskop for, eller dem, der lod sværet synge messe til Herrens lov. For hvad sagde han, ham der blev hængt op på korset? Han sagde, fader forlad dem, de ved ikke, hvad de gør. Der sagde han jo netop noget, der er fundamentalt i forbindelse med det, han også sagde til mennesker. Han sagde, tag mit kors, eller tag dit kors, og følg mig. Og det betyder ikke, at vi skal hænges op på et trækors. Men det betyder, at det, han repræsenterede, var modellen på, hvad det virkelig vil sige at være menneske. At være et væsen for hvem guddommen og broderskabet til næsten er det allervæsentligste. Der er nogle mennesker, der da vil sige om kristendommen, den stivnede jo i dogmatik og alt det der, den har ingen betydning haft.
Det er ikke rigtigt. Den har haft betydning på mange måder. Og kan man ikke læse det direkte på linjerne, så kan man læse det mellem linjerne. Selve kristendommens impuls har haft betydning for masser af mere eller mindre anonyme mennesker, men også kendte. Hvor man virkelig ser humaniteten. Og hvor den geniale lignelse, som vi alle sammen kan huske fra vores børnelærdom, om den barmhjertige samaritan, er blevet noget, der efterhånden er, ja, globalt. Er der ikke efterhånden samaritter overalt i verden? Er det ikke samariternes opgave, uanset om den, der er såret, er sort eller hvid eller rød eller gul eller brun, om man tilhører den ene nation eller den anden nation, eller bare det, han er et menneske? Der har vi jo netop det princip, hvor Jesus kom ind på, hvem er vor næste? Er det bare vor nærmeste i betydningen, vores børn, vores forældre, vores søskende, vores familie, vores slægt, vores nære venner, vores egen gruppe? Er det vor næste? Hvorfor lod Jesus i den geniale lignelse netop denne værkbrugende mand, denne overfaldende af røvere, hvorfor lod han først den ene jøde efter den anden, som altså tilhørte mandens egen race, og ovenikøbet var meget, meget fine folk, de gik forbi og lod ham ligge. Og så kom den af jøderne foragtede samaritan, og han hjalp. Han var den nærmeste. Han var den næste. Der ser vi, hvilken genial psykologisk evne Jesus fra Nazaret besad. Og kan fortælle en sådan historie, som absolut må virke på mennesker også den dag i dag. Jamen det ene menneske er det andet menneskes næste. Uanset race og religion og alle disse forskelle og grupper af forskellige art og også alder. Når det gælder verdenssituationen i dag, menneskehedens krise og det enkelte menneskes krise, der er der jo mange, der netop siger, ligesom den 15-årige, hvis stil jeg læste noget op af. Der må være en anden måde. Der må være et svar. For os, som har lært kosmologien og okay, eller andre grene af åndsvidenskab, der er det jo i og for sig netop en begyndelse på, at vi finder ud af, at der er et svar. Og der er en mulighed for at løse krisen, ikke ved mirakler og diktatur, men ved hvad der sker i det enkelte menneske. Men samtidig også forståelsen af, hvorfor verden i dag er som den er. At det er et resultat, en virkning af menneskehedens fortid. Og det vil sige en kollektiv karma. På samme måde som det enkelte menneskes kriser og vanskeligheder og besværligheder, deres og mine og andre menneskers, ja, det er resultatet af vores egen fortid, vores egen karma, der netop går ind i det kosmiske mønster. Den 15-årige dreng er klar over, at der må være regler. Der må være regler, vi skal finde, vi skal følge. Og så kommer hans mistillid frem. Hvem skal give disse regler? I det øjeblik er de gamle. I det øjeblik er et bestemt parti. I det øjeblik er en bestemt religion, der skal give dem. Så vil de andre grupper udkårligt have mistillid.
Det, man kan lære ved at studere kosmologien, der ikke skal danne en gruppe mennesker. Det betyder ikke, at man ikke kan studere kosmologien i grupper. Naturligvis kan man det. Men den skal ikke danne en gruppe, der er et vi i modsætning til andre. Det skal ikke blive en religiøs sekt eller forening eller selskab eller noget sådant. Så vil man fuldstændig have misforstået kosmologien. Det Martinus netop fremhæver, det er, at der er regler, der er lov, men de er ikke givet af noget som helst menneske. Men vi begynder at kende dem som naturlov. Og de fysiske kræfters spil imellem hinanden, stoffernes reaktion. Men lidt efter lidt er der mennesker, som begynder at ane, og mennesker, som begynder at forstå, og mennesker, som begynder at få indblik i, at der er også regler og love, når det gælder det psykiske. For det enkelte menneske og for hele menneskeheden og for menneskehedens udvikling. Og det er jo netop disse love, Martinus på sin måde søger at fremstille i sin kosmologi. Til hjælp. Og det vil sige hjælp til selvhjælp. For det enkelte menneske, som kan inspireres af de kosmiske analyser og symboler. Og både se menneskehedens krise og sin egen krise i deres lys. Og begynde at forstå, at menneskehedens krise, den må løses ved, at flere og flere mennesker efterhånden løser deres egen krise. For der er ingen, der kan løse sin egen krise som noget isoleret. For et hvilket som helst menneskes egen krise vil altid være noget, der står i relation til andre mennesker og deres kriser og vanskeligheder. Det vil altså sige, at det er noget, vi må løse i fællesskab. Men samtidig har det jo betydning, hvis man virkelig kan begynde at fatte, at det er ikke noget, vi kun skal gøre alene. Men at de store verdensgen løser, der er kommet gennem tiderne, og som ved har haft deres mission, og hvor det, jeg sagde om kristendommen, jo absolut ikke betyder, at buddhismen eller hinduismen eller islam eller andre religioner skal forsvinde. De har haft og de har deres mission. Det der var Jesu mission, det var jo at være en model for hvad det vil sige at være menneske. Men efterhånden som mennesker trænger ind til religionernes kerne, væk fra alle de dogmer og alt andet der er klistret på efterhånden, så vil menneskene jo efterhånden se, jamen det er jo den samme kerne. Og så vil menneskene også forstå, at en buddhist eller en hindu udmærket godt kan se på Jesus som model for at være menneske. Nemlig i sin koncentration på guddommen og i sin koncentration i kærlighed på sin næste. Efterhånden som det begynder at gå op for mennesker, så vil mange skranker falde. Skranker mellem grupper, der har modarbejdet hinanden. Man begynder at forstå broderskabet. Men som jeg også nævnte i mit foredrag tirsdag formiddag, der er noget, der hedder tærskelens vogter. Inden i mennesket selv. Og det er netop det, de siger her, og det gælder også hele menneskeheden. Vi ser denne kosmiske impuls, og vi ser her, hvordan den engang har været. Og resultatet af det, det har vi her. Og så ser vi, hvordan den efterhånden forvandles til de humane religioner. Det symboliserer den gule farve, og det har også haft sin virkning. Selvom det absolut er det gamle testamentes
øje for øje og tand for tand, der jo også fortsatte, selvom man talte om det nye testamente. Men det nye testamente, det begynder faktisk i ganske særlig grad at komme til at virke i forbindelse med den nye verdensimpuls, der er symboliseret ved den hvide stråle, de siger her. For det betyder nemlig den gradvise realisering af det, som for mange mennesker har været tro, som de efterhånden kom til at tvivle på. Og igen gennem denne tvivl, der først var negativ, men lidt efter lidt blev positiv, fordi den førte til særlige erfaringer og gjorde dem søgende. Så de måske nogen allerede har siddet og tænkt, jamen hvad i alverden har det med kommunisme at gøre? Jo, det har det. For nogle af de erfaringer, der bliver gjort i Rusland og i Kina, og de erfaringer, der bliver gjort i Amerika og Europa med udviklingen af de socialistiske og demokratiske former, der findes der. Det er alt sammen noget, der har sin betydning. Det er erfaringer, der gøres. Det er væsener, der inkarnerer og lever og diskarnerer og er på det åndelige plan. Og deres evner og talenter og længsler og ønsker og idéer følger dem, og de inkarnerer igen. Og flere begynder så småt at inkarnere med ønsket om at overvinde krigen. Krig mellem nationer, krig mellem ideologier. Og det er disse mennesker, der faktisk efterhånden begynder at danne dette mentale tankeklima her, som ikke er et bestemt sted på kloden, det betyder det ikke, men det er et bestemt tankeklima, som absolut ikke er dominerende på kloden, men det udvikles ganske gradvis, sådan at de kan tænke dem, at disse to linjer, de ser her, at de ganske gradvis ligesom glider den vej og glider den vej, og dette område spreder sig mere og mere. Det sker med den modtagelighed og den åbenhed, der lidt efter lidt kommer i flere og flere menneskers bevidsthed. De mennesker, i hvis bevidsthed den kosmiske kommunisme vokser frem, som er fuldstændig uafhængige om de er medlem af det ene parti eller det andet parti, jamen det siger jeg da ikke for at kritisere partier. De har deres mission, de har deres betydning. Men den virkelige kommunisme er mere end et politisk parti. Og den kan ikke etableres ved vold. Den etableres ved den gradvise udvikling, der finder sted i flere og flere menneskers bevidsthed. Men jo netop baseret på det, de ser symboliseret her, og det vil jo sige det, jeg før kaldte den kollektive karma. Jeg har været inde på, vi var vist inde på det blandt andet i spørgetiden, at Martinus engang sagde, at hvis et støvfnug kunne lægge sig tilfældigt, så ville verden være alad. Et støvfnug kan ikke lægge sig tilfældigt. Og der er heller intet af det, der sker for mennesker, der er tilfældigt. Eller for dyr, eller for planter, eller noget andet. Det vil altså sige, at hele dette skæbne mønster, ødes mønster, at det nøje passer ind i hinanden for alle mennesker, også i et fællesskab. Og derfor kan der også for mennesker, ja faktisk for mennesker i en slægt, være et slags fælles eller kollektiv karma. For mennesker i en familie, for mennesker i en speciel social gruppe, for mennesker i et specielt land, for mennesker i en speciel verdensdel, og så for menneskeheden på jorden. Og det passer nøje ind i hinanden. Det, de ser her, det er netop sådanne former
for karma, der virker, hvor menneskene med største delen af deres bevidsthed endnu går ind for kampen. Enten det altså er kampen i særlig grad for frihed, eller kampen i særlig grad for lighed, uden at forstå, at begge dele skal udvikles på basis af broderskab. Og her har vi det område, hvor også en kosmisk beskyttelse efterhånden begynder at finde sted. Altså ikke et bestemt sted på jorden, men de mennesker, hvis aura vibrerer i disse bølge nægter. For alt, hvad der hedder beskyttelse, er ikke baseret på våben eller noget ydre. En hvilken som helst form for beskyttelse er udelukkende de vibrationer, der eksisterer i det enkelte menneskes bevidsthed, i dets aura, i dets kraftfelt, og det står i forhold til, hvad det kan nænde at gøre, og hvad det ikke kan nænde at gøre. Og så længe mennesker kan nænde alt det, der hedder krig, og alt det, der hedder at berige sig på andres bekostning, der også er en form for krig, ja, så vil mennesker stå og høste noget sådant. Men man gør erfaringer, og derved ændres spillet. Jeg vil gerne bede om det næste symbol. Og her ser de, hvordan billedet ændres på den måde, at der er pile, der efterhånden peger, ikke mere er trukket magnetisk til den pol der, der hedder den magt, som er våbenmagt og vold. Eller den form for magt, hvor det drejer sig om, at man ønsker at eje land og rige og eje andre mennesker og eje alt muligt og aldrig sig frem på andres bekostning. De pile, der peger der, ja, de symboliserer områder, mentale tanke, klima og hvor mennesker sår og må høste noget sådan. Mens de ser de områder her, så begynder pilene ligesom at vende bort fra det, og mere at koncentrere sig om den verdens impuls, de ser det. Og det vil sige, at den impuls, der bæres af disse væsener, som jeg omtalte før, væsener, som alle sammen i deres kosmiske bevidsthed er ét med faderen, væsener, som er, her jeg må næsten bruge udtrykket, supergenier i livskunst, men som igennem lange, lange tider i mange inkarnationer har udviklet evner og talenter for administration af store områder, der har med kunst og videnskab og teknik og den sociale udvikling og den politiske udvikling og undervisning og meget, meget andet at gøre. Disse væsener, de har med jordklodens udvikling og menneskehedens udvikling at gøre. Og her siger jeg til slut netop med vilje jordklodens udvikling og menneskehedens udvikling. For hvis vi skal prøve at se det i jordklodevæsenets perspektiv, hvad er det, der sker? Det er, som Martinus understreger det, jordklodevæsenet, som i sin nuværende inkarnation og set i et jordklodevæsenets tid, forholdsvis snart, skal opleve kosmisk bevidsthed, den store fødsel, men befinder sig i en krise inden da. Og i den krise, der vejer dette væsen i sin bevidsthed principperne op imod hinanden, ønsker at få det renset ud fra sin bevidsthed, som er tærskelens vogter for det væsen. Og denne vejen op af jordvæsenet i sin bevidsthed af disse kræfter, magtprincippet og næstekærlighedsprincippet. Ja, det er netop det, vi oplever virkningerne af, som verdenskrige, og som alle andre former for krig mellem mennesker indbyrdes. Der sker der netop et samarbejde mellem jordklodevæsenet og den enkelte hjerne selv.
Hvordan? Igennem bevidsthedsindstilling, dels i bøn, og dels for menneskets vedkommende sit forhold til sin næste i hverdagen. For jo mere det enkelte menneske bliver indstillet på den impuls, koncentrationen, som Jesus lærte os, du som er i himlen, og bed om hjælp og kraft og styrke og tålmodighed og livsglæde og kærlighed nok til at komme igennem vanskelighederne og hjælpe andre i deres vanskeligheder, og samtidig arbejder med at udvikle sig selv intellektuelt og praktisk, og søger at stråle næstekærligheden, broderskab, ud til sin næste i hverdagen, så bliver det menneske en af de hjerneceller i jordklodens hjerne, der åbner sig for denne kosmiske stråling, der engang, Martinus siger, om cirka 3000 år, han siger, at det har givet en stor margen, vil føre til jordklodevæsenets kosmiske bevidsthed. Men inden da, til mange jordiske menneskers kosmiske bevidsthed, fordi de er de hjerneceller, der efterhånden tager imod den impuls og bærer det og udvikler det. Og det er dem og mig og andre mennesker. Kosmologien er en katalysator. Hvad betyder det? I kemien betyder en katalysator et stof, som kan tilsættes to andre stoffer, der ikke vil indgå forbindelse med hinanden. Men når katalysatoren kommer til, som er neutral, og som ikke forandres derved, så indgår disse stoffer forbindelse med hinanden. Der er kosmologien en sådan katalysator, som vil være i stand til at forbinde kristendommen og kommunismen til en enhed og en helhed. Jeg vil gerne bede om det sidste billede. Men det skal jo netop ske igennem alle de forskellige bærere af kommunismens kræfter og kristendommens kræfter, som er de enkelte mennesker. Og derfor spiller de enkelte mennesker en rolle, og en meget væsentlig rolle. For at vi kan nå frem til det, Martinus har symboliseret på dette billede, vi ser her. Hvor vi i modsætning til den nationalisme og krig og egoisme og gruppers modarbejden hinanden, de så på de andre billeder, og den karma, det gør. Der ser de her symbolet på verdens forenede stand. Og det er ikke ens retning. For de vil se, at der er en af disse pile, der peger fuldstændig i samme retning, for de peger alle sammen ind mod centrum. Men hvad ser de i centrum? Der ser de jo netop den hvide trekant og den blå stjerne udenom, som til sammen her netop symboliserer den hellige ånd, den kosmiske bevidsthed, forsyn, som jordklodevæsenet med sit jeg er blevet ind med. Men dermed sker der også det, at de enkelte stater og nationer, hvad vi vil kalde det, grupper af mennesker, de finder frem til det kosmiske samarbejde. Og det vil sige, de er ikke ens. Prøv en gang at se på mønstrene inden for de områder her. De er forskellige i alle felterne. Der er ikke samme mønster i nogen af dem. Det er jo akkurat som organerne i vores organisme, de er jo heller ikke ens. Og det er jo netop derfor, de kan samarbejde. Sådan, at hvis vi er sund og rask, så er det jo på disse forskellige organers, på grund af disse forskellige organers geniale samarbejde. Jamen sådan skal det også blive med nationerne og menneskene, at de netop på grund af deres individualitet og særlige evner og talenter og ikke ensrettethed skal nå frem til at indpasse den. Og særlige evner og talenter, og ikke ensrettighed,
skal nå frem til at indpasse denne individualitet og livskunst i et mønster, der er til gavn for hele livet, akkurat ligesom i vores egen organisme. Det arbejde, det må gøres nu og i kommende inkarnationer af det enkelte menneske. Der er ikke en eneste af os, der ikke derigennem faktisk har en stor mission. Og det betyder ikke, at vi fanatisk skal gå ud og missionere. Det er ikke vejen. Nej, vejen, det er jo netop væremål. Eksemplet. Hvad det enkelte menneske med sin væremål og med sit eksempel og med sin næstekærlighed kan gøre inden for den lille del af universet, som er hans eller hendes hverdag. Og der kan læres meget, som kan blive til stor hjælp i kommende inkarnationer. Jeg ved godt, at mange vil sige, at det er jo på lang sigt, at det foregår. Det er på lang sigt. Men hvem siger, at vi alle sammen lige på en gang skulle kunne blive menneske i Guds billede, efter Guds lignelse, en guddommelig medarbejder og medskaber? På samme måde, som det tager sin tid at nå fra det stadium, hvor man på klaveret kan spille Tordenskjold med en finger, og så til det stadium, hvor man er i stand til virkelig, vidunderligt og genialt at kunne spille gamle eller nye kompositioner, eller måske selv komponere. Det gælder for malerkunsten. Det gælder, som Van Gogh sagde om Rembrandt, da han havde set et af hans vidunderlige billeder. Man må være død mange gange for at kunne male sådan. Og det samme gælder for at musicere, det samme gælder for at skrive, det samme gælder for hvilken som helst form for videnskab, teknik og alt andet. Og det gælder for den kunst, som alle de andre er grene af, for den er træet, og den hedder livskunsten. Og netop ved, at vi alle sammen bliver livskunstnere, så kommer vi til i praksis selv at være sådanne katalysatorer, som er i stand til i hverdagslivet at forene kristendommen og kommunismen. Ikke som en speciel partipolitik, og heller ikke som en speciel fanatisk religion, men som den væremål, der lidt efter lidt gør livet lykkeligere for vores omgivelser, og derved også gør mennesket selv lykkeligere. Tak for jer.